break me down and make me weak again. After all, I called you my best friend. And up in here, I know the story ends with broken hearts and us playing pretend. Break me down, down. Break me down. Break me down, down. Break me down. Det ser spændende ud, i hvert fald, synes jeg, i forhold til, der kommer til at vinde det første løb. Også Kevin Nielsen, vi har på en 7. plads, hvilket også er noget lavere noget, end jeg havde regnet med. Ah, han er glad, Martin. Ah, Martin skal han have. Der bliver svært sved af panden der. Der er 16.000 i forskel. Ej, hvor er det flot kørt. De to begge kører. Den har jeg ikke set. Den har faktisk heller ikke gang. Super godt kørt. Ej, han er også han er super glad, Lukas Daggaard. Det er der god grund til. Lad os se, hvor det ligger. Ja, det er så fedt, det her. Nej, det er tæt, det her. Nej. Og der er en bil, der er helt væk der. Nej, det er Kevin. Det er Kevin, der ligger før mesterskabet. Det må altså ikke ske. Og det er flot altså, kørt der. Kig ind i kameraet. Der kommer vi. Nick Madsen. Han holder den. Det kan køre den mod. Det må man sige. Det er godt kørt, det synes jeg. Sejr for alderdommen. De har trænet og trænet. Det her løb, det er jo det hele sæsonen, det kommer op til. Det er bare tæt. Der er ingen, der giver noget som helst til. Ej, det er der altså ikke. Prøv at se det her. Ah, men altså, han er helt væk, du. Så flot. Hold da op, en sæson, han er blevet. Jeg er mesteren over.